Den 24. september går tyskerne til valg. Et vigtigt valg for Tyskland, ja måske afgørende for Tyskland, Danmark og Europa. De to kandidater, det ser ud til at blive, Martin Schulz fra Socialdemokraterne og Angela Merkel fra de konservative. Det er ikke min kop te, nogen af de to, så det må være vældig svært at være tysker. Hvis jeg var tysker, så kunne jeg godt finde på at stemme på Alternative for Deutschland. Under titlen Tysklands valg, Europas skæbne, Europa i flammer, vi taler med i dag formanden for Udenrigspolitisk Nævn, Søren Espersen.